Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Denne kanal kommer alle mulige videoer. Og ja, der er måske kommet en vlog, eller en video fra min fødselsdag. Det er en lørdag. Jeg er altså 14, ikke 14, jeg bliver 14. Så jeg er 13 nu. Og fødselsdag den 1. oktober, så ja, virkelig. Jeg glæder mig lidt. Jeg har ikke ret lang tid til. Så jeg håber, I vil følge med på kanalen her. Så ja, der kommer alt muligt bras ud. Så vi ses her. Hej sammen, jeg hedder Ida, og ja, jeg har den her YouTube-kanal sammen med Simone, og ja, det er bare fedt. Kommer alle mulige slags videoer op, og ja, en vlog fra min side af på tirsdag fra P2-koncerten i Køge Festuge, så ja, følg med. Håber I har det godt, og ja, jeg har sin Instagram, Ida_Simone, den er meget nem, så ja. Jeg håber, I har det godt. Vi ses. Hej.